motherfucker. Did you watch the videos on the grammar? Yeah. You watched the video on the Native Poets? Yeah. Ja, hej, kan du tage det på det? Jeg stopper med at tænke. Ikke altid, det kommer på med tømmermænd. Lidt, vil jeg sige. Jeg har svært at følge med. Og fordi jeg ofte tømmermænd om mandagen, de der bagstiv. Så ja. Jamen, vi er jo mange, der rigtig godt kan lide at gå i byen en torsdag, fredag og skal også lørdag, og så bliver der jo også holdt nogle privatfester en gang imellem, så det er jo så tit som muligt. Det, altså, man tager det sådan lidt skridt efter skridt, vil jeg sige. Starter måske lidt blødt, og så bagefter, så når man bliver sådan lidt påvirket af det, og godt kan mærke, at det, man er ude af kontrol, så bliver det jo bare endnu vildere. Nogle gange så plejer jeg altid lige at planlægge, at hvis nu vi har en aflevering til mandag, jeg også lige skal se at få lavet noget af den lørdag, men det ender ofte ud i, at jeg bare ligger i min seng og ser tv, fordi jeg kan simpelthen ikke tage mig sammen. Altså, jeg kan selvfølgelig godt mærke, at jeg er træt, men det er ikke noget som sådan, at jeg vil lade være med nu. Jeg er ung, så jeg har lov til at feste alt det, jeg vil. Så jeg føler ikke, at jeg skal stoppe med at drikke. And while you're reading, have written this to you in your homework, you have to think about, is it direct characterization or indirect characterization that dominates in the text? Okay? So that's what you're thinking about while you're reading it, and also trying to understand what you're reading. Jeg drikker ikke så tit længere. En gang drak jeg fredag og lørdag hver weekend, men nu tror jeg kun, jeg drikker hver anden måned. Indtil jeg ikke kan huske, hvad der sker dagen efter. Nej, for når jeg tømmer mænd, kaster nogle gange op 20 gange. Så det er der ikke rigtig tid til. Altså nej, det vil jeg ikke sige, men selvfølgelig hvis vi har afleveringer for til om fredagen, så er det lidt svært. Så bliver de nogle gange ikke lige så gode, som de burde gøre, fordi man skal nå et eller andet op.
find a new theme on Hemingway. Har han ikke lige sagt noget? Hvor er den fatter? Ernest. By Hemingway. And while you're reading, I've written this to you in your homework. You have to think about, is it direct?